hjerte, det slår helt forkert. Kan de ikke mærke det? Hvis du vidste, hvor mange gange den mand har fået en advarsel. Det er en trafikulykke, der er på vejen. Det er vist alvorligt. Ja, du kan godt forberede dig på, det bliver en lang nat. Jeg har allerede været for vagt 13 timer. Altså, Helle, jeg gider ikke at høre den samme historie om og om igen. Jesper er adopteret. Stakkels ham, ikke? Han har masser af problemer. De siger forresten, det var en stor mørk BMW, der kørte John ned. En eller anden idiot, der prøver at løbe for sit ansvar. Sørge for at få patienten kørt ned på intensiv. Og skal det jo tage de sædvanlige prøver hver time. Jeg skal måske også komme hjem til dig med resultaterne hver time. Resten af natten. Ved du ikke, at stjernekirurger de skal behandles med at bødighed og respekt? Du må ellers se at komme i gang. Fornemmer jeg en erotisk undertone hos det kvindelige personale, eller er jeg ligefrem udsat for sexikane? Hjertet, det slår helt forkert. Kan de ikke mærke det? Oh. Anders, jeg er sådan savnet dig. Er far ikke gået nu? Det er sindssygt, hvis han opdager sig. Jeg tror, du får et lille kig ud af at være sådan lidt uartig i arbejdstiden. Måske. Sådan der på Big Daddy's kontor. Ved du hvad? Jeg har sådan lyst til, at vi skal. Ikke nu. Skal vi så ikke ses på caféen? Hvorfor går du ikke bare i forvejen? Så kommer jeg så hurtigt jeg kan. Egoist! Ah, fuck! Der er ingen, der kan køre bil i den her norte by! Hej, Camilla. Hej, Dette. Skal jeg love for, at der er gang ind i aften?
Ja, de første måneder, så den er altid drukket tæt. Hvad med dig? Skal du ikke have et eller andet? Jo, dobbelt vodka med æblejuice. Yes. Min lillebror, han er allerede. Han er godt op at køre. Hvad, er han ikke altid det? Hvad, bliver det til noget med jer to? Jeg ved ikke rigtigt. Kom on, Annette. Skulle se, hvordan man parkerede bilen, der ankom? En sort BMW. Den holder udenfor. Han er ikke rigtig klog. Det er fars. Han bliver fuldstændig sindssyg, hvis han opdager det. En ting er helt sikkert. Oliver, han skal jo ikke ud og køre. Han har fået mindst 5 store fade. Det bliver hans eget problem. Bo Andersen. Han kommer. Nå, så kan han jo køre bilen hjem. Mm. Det bliver i hvert fald ikke mig. Men hvor sidder min fordrukne lillebror? Sidder du nu her og lapper fadet lidt igen? Hvad mener du? Jeg har kun fået et par stykker. Come on, Oliver. Nette har sladret. Også om fars bil. Hvad har du fået lov til at låne? Hvad tror du selv? Helt ærligt, er du mindre begavet eller hvad? Jo, det er han sgu da aldrig. Ikke hvis han står i indkørselen, når han kommer hjem fra hospitalet. Jeg skal nok køre den spand hjem. Det er da noget, du tror. Jeg er ikke fuld. Jo, du er. Når Anders kommer, så kører han den hjem. Hvad vil du gøre uden din søster? Camilla. Helt ærligt, Oliver. Hvad vil du gøre? Hvad så? Når Anders kommer, så tager han bilen, og så tager han der bunkefolk med hjem. Niks, jeg bliver her. Du kan godt gøre min sofa-stegning. Åh, Oliver. Jeg skal nok komme hjem senere. Så er jeg ham? Hvem? Så nu, jeg har chancen. Gin og tonic er nu. Hej. Hej. Du er ikke ham med... Jo. Jeg synes, du er skidegod. Tak skal du have. Ja, jeg spiller faktisk lidt selv, så jeg tænkte om det. Hit med det. Hvad? Demobåndet. Er det ikke det, det handler om? Nej. Eller... Jo. Oliver Hall. Oliver Hall, måske du skulle overveje at skifte navn. Skål, skal. Ja. Så er de nye hormonpiller kommet. Så tager vi lige en omgang til. Er du ikke bange for bivirkningerne? Næh. Sidst fik jeg bare sådan lidt hævede ankler. Nå, men hvis det er prisen for at blive gravid, så er det vel til at leve med. Hey, hallo. Nils er nøjagtigt lige så interesseret i at få et barn, som jeg er. Nå, men nu tror jeg også, jeg... Nej, nu går jeg. Godnat. Godnat. Nå, hvordan er det så at bo og arbejde sammen med sin svigerfar? Nå, det er til at leve med. Ja, nu skal vi jo ikke bo under samme tag alligevel. Har I fundet et hus? Nej. Det, vi havde beholdt, det røg lige for næsen af os, du. Ja. Har du en aftale? Ja, jeg skal ned på caféen og møde Camilla. På caféen? Så sent? Der er da lukket nu. Nej, det er først nu, der kommer rigtig gang ind. Nu må Niels tage sig sammen. Han må overhovedet ikke holde åben så sent. Hvis du vidste, hvor mange gange den mand har fået en advarsel. Jamen, så må jeg lige se at komme i tøjet og komme ned til ham. Nu er du ikke noget med at lukke for udskænkningen, før jeg kommer med. Anders? Ja? Har du tid et øjeblik? Hvad drejer det sig om? Jeg har nogle papirer, jeg godt lige vil gå igennem. Nu? Men om natten? Jeg er faktisk på vej ned på caféen for at møde Camilla. Kan jeg da ikke vente i morgen? Det er operationsplanen for næste uge. Tager også en times tid. En time? Klokken er 1. Helt ærligt. Jeg har været på vagt siden frokost. Camilla sidder og venter op. Jamen så... ringer jeg til Camilla. Fandes os! Okay. Jo. Ja, jeg ved, hvordan han kan være.
Jeg ved, hvordan han kan være. Jamen, det er der ikke noget at gøre ved. Jamen, så tager jeg bare hjem i seng, ikke? Okay, vi ses. Kys, kys. Så du det? Skide godt. Han tog mit demobånd. Far er blevet sindssyg. Hvad har han nu gjort, den gamle? Han har tvunget Anders til at holde møde her midt om natten. Perfekt, så kan vi godt nå at drikke lidt mere. For, tag dig dog sammen, mand. Hvad med bilen? Du skal under ingen omstændigheder ud og køre. Du kan da køre den hjem. Jeg har ikke engang fået mit kørekort endnu. Camilla, du har haft mindst 30 timer, og bilen kan da selv finde vej. Okay, stik mig nøglerne. Du siger det ikke til nogen. Det er sidste gang, du tager den nøgspand. Forstået? Tak, store søster. Er du klar på, hvor smuk du er, når du er vred? Nette, please. Bare en til. Bare en lille bitte fad. Nul. Der er lukket. Kan du se de 6 streger her? Jeg kan ikke se nogen 6 streger. Det er dig, Oliver. Det bliver 180 kroner. Okay, okay. Nette. Skulle vi to ikke finde på noget? Bare dig og mig. Hvad mener du? Vi siger til en tur ude i det blå. Hvad snakker du om? Jeg kommer til at sejle. I Anders' båd. Er det noget? Tjek lige skuden her. Hvad siger du så? 9 meter. Maxi. Nette. Love you. Der er ikke et ord til Niels, som jeg ikke finder ud af. Men han har selvfølgelig andet at tænke på. Jeg mener, i aften er gået ind. Ja, også i aften. Sted i Egebæk. Fanden skulle jeg vide det bare. Egebæk er bare... Spritbilist! Hallo? Hallo? Jeg var bassist i bandet. Det er rigtigt. Jeg tror måske, jeg lyver. Hva? I can get no satisfaction. Og alle de der sange, ikke? Ja, det må have været en gang sidst i 70'erne, tror jeg. Åh ja, det var jo før jeg blev født. Nej, ja, måske ikke en gang midt i 80'erne. Jeg tror, jeg går nu. Allerede? Så vidt jeg husker, er det ikke mere end 5 minutter siden, du stod og råbte op, om at få lukket. Hvor er det andre, der ikke er jer? Vi fortsætter da bare ind på mit kontor, ikke? Hvad siger jeg til en tequila-pia, hva'? Natten er jo ung. Annette, se nu at få folk ud, ikke? Vi skulle jo gerne beholde bevillingen, ikke? Nu går vi ind på mit kontor og får en drink, ikke? Og bagefter går vi ned og bader. Jeg har ikke noget badetøj med. Hvad skal vi med badetøj? Jeg vil hjem. Kom nu, vent lidt. Hey, solarekort. Nye rør. 10 ture. Hvad med her? Jeg går bare til nu. Ja, du bliver nødt til at gå med ind. I skal jo stemples. Åh ja. Skulle da være rart med nogle gratis soltimer. Det er det. Jeg fatter ikke, han gider. Jeg fatter ikke, hans kone gider. Thank you.
Kom godt hjem. Hej, Camilla. Jeg troede, du var kørt. Troede jeg også. Oliver, jeg er fandme træt af dig. Jeg kan ikke finde det lorte bakgear. Camilla, du skal op til køreprøve næste uge. Ja, men ikke i fars bil. Er du sikker på, at du ikke selv kan køre? Nej, ikke noget svin. Ja. Han har lige fået en stor fadel mere. Jeg er hammerlig ligeglad. Jeg har selv drukket, og jeg er pisse træt. Du har altså ikke drukket lige så meget som mig. Camilla, please. Please. Okay, hvor sidder så det bakgear? Altså, du ved, hvor gearstangen sidder, ikke? Op for toppen af den, der sidder sådan en rund ring. Den skal du trække op i, og så gør du sådan her. Okay, Camilla, den der runde en foran dig, det er rettet. Annette, kan vi få det drikkevarer ind på kontoret? Ja, selvfølgelig. Hvad skal det være? Champagne? Jeg ved udmærket godt, at vi ikke har set skyggen i skum i over en halv år. Hvad har vi så med bobler i? Jeg prøver med en Fanta, den går rent ind til alle børnefødselsdag. Oliver, hold nu kæft. Undskyld. Nils, hold nu op. Det var bare for sjov. Hvad skal I have? Bare fordi din far er overlæs, kan du ikke tro, du kan tillade dig hvad som helst her. Er du med? Stik mig tequila. Tak. Og hvornår laver du det varme vand op til mig? Hvad for noget? Vandvarmer. Kan det der ikke give dig varme? Prøve, skriver Berlingske Tidende. Jeg har øvet på den hele ugen. Men den her, den er til gengæld færdigindspillet og klar. Hvornår har I gjort det? Vi var i studiet 4 timer den anden nat. Flot, eller? Min første demo. Din far, han aner ikke, hvor god en musiker du er. Helt rigtigt. Hvis du ikke tager at tale med ham, så lad mig gøre det. Fed idé. Det er dit liv. Er det? Har jeg sagt noget forkert? Glem det. Hej, Oliver. Hvad, har jeg allerede lukket? Ja. Nå, smutter jeg igen. Vil du med? Nej. Jeg kender ellers en fest. Sikkert. Kom nu med. Bare et lille øjeblik. Bare et lille bitte øjeblik. Så lille. Så okay da. Gid du passe på den her, mens jeg er væk? Der er sket en ulykke. Send en ambulance, skynd jer. Ved busstopstedet på Vestermarksvej. Det ved jeg ikke. Det er ved busstopstedet. Det er en trafikulykke. Det er en mand, han er blevet kørt ned. Nej. Skynd jer. Mit navn? Jeg hedder...
Annette. Hej, Helle. Hvad laver du her? Ja, jeg fik tidlig fri fra arbejde, så tænkte jeg, at jeg lige ville hente Niels. Er han inde på kontoret? Niels? Ja, ham du arbejder for. Ham, som jeg er gift med. Din chef. Er der en lille klokke, der ringer? Han er taget hjem. Er han det? Ja. Hvad er det? Det er bare nogle veninder, vi fester lidt videre. Skal jeg ringe efter en taxa til dig? Nej. Nej, jeg er på cykel. Vi ses. Ja. Hej. Så har vi afsnit 7A, det er ja. Anna Rasmussen. Anna Rasmussen, ja. Ja, og 16, skal vi have, han bliver også nødt, det er Bent Jørgensen, han skal have to personer. Gastropin, ja. Okay. Åh, for helvede, så. Ja, det er halv. Vi kommer med det samme. Gør klar til operation. Hvad nu? Det er en trafikulykke, der er på vejen. Det er vist alvorligt. Ja, du kan godt forberede dig på, det bliver en lang nat. Jeg har allerede været på vagt i 13 timer. Hvis man er skjaldkirurg, så arbejder man i døgnbrit. Jeg blev ramt af en bil. Han er slået bevidstløs. Åndedræt stop. Det har vi intuberet. Blodtryk på 180 og faldende kønskompetens. Hej, Camilla. Du skræmte mig næsten. Er der noget i vejen? Nej. Har du været nede på caféen? Er far Anders kommet hjem? Nej, de bliver nødt til at blive på hospitalet. Noget med en bilulykke. Er du ikke gået i seng endnu? Kom nu. Er far nede på caféen? Nej, han var gået. Jesper. Det er altså ikke sundt at sidde foran en computer hver evig eneste aften. Hej, mor. Hej. Har du siddet og ventet op igen? Nej, jeg vågnede lige inden Camilla kom hjem. Åh, du ser ud til, at du har haft det sjovt, hva'? Helt fint. Mm. Er der en trafik på vej hjem? Blå blink over det hele? Jamen, der er sket en bilulykke. Far ringede. Men, sig mig lige en gang. Ved du, hvad der er galt med Camilla? Jamen, hun havde det dårligt, da hun kom hjem. Har hun drukket for meget? Nej, hun kørte. Hun har måske bare spist noget, hun ikke kunne tåle. Hvad er der i vejen med dig, skat? Ikke noget.
Jesper sad med hovedet inde i skærmen, da jeg kom hjem i nat. Han er fuldstændig vild med at surfe på nettet. Tror du, han har problemer? Hvorfor skulle han dog have det? Et eller andet er der galt. Det er vel et eller andet pigebarn. Jeg tror ikke, det er noget med noget pigebarn. Altså, Helle, jeg gider ikke at høre den samme historie om og om igen, vel? Jesper er adopteret. Stakkels ham, ikke? Han har masser af problemer. Hvad mener du? Du ser spøgelser alle vegne. Gør jeg? Jamen altså, knægten har det problemer med kærligheden. Andet er det ikke. Det har det da alle sammen i den alder. Du er ligeglad med ham. Nu må du sgu stoppe. Altså, jeg holder da lige så meget af ham, som du gør. Bare på min egen måde. Helle, altså. Det var godt, vi adopterede ham. Jesper er vores søn, så er hans problemer også vores problemer. Ja, ja. Ja. Jeg skal nok snakke med ham. Er du så tilfreds? Godmorgen. Morgen, Jesper. Er du nu efter far igen? Ud af glasene. Han kommer måske for sent hjem i går aftes. Hej. Ja, ja. Jeg skal i skole nu. Vi ses senere. Ja, hej. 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 Ja, men jeg må vel også ellers se at komme op i bad. Hvordan går det? Det er bare nede med maven. Så er det også enormt smart at drikke kaffe. Hvor er far Anders hen? Anders har sovet på hospitalet, og far har sovet længe. De er opereret hele natten begge to. Jeg skal snakke med far inden han tager på arbejde. Det er meget vigtigt. Så hvis hun er syg, så skal hun sgu da ikke gå på arbejde. Det har hun efter sin far. Godmorgen. Er der kaffe? Mm. Jeg skal til København. Der holder flere rige kællinger, der skal have patterne op i festhøjde. Er det ikke på tide, du tænker på fremtiden? Og bliver lidt mere seriøs? Jeg slap dig over af. Altså, er det virkelig nødvendigt at tage til København, når du har arbejdet hele natten? Kan du ikke bare ringe afbud til dine privatpatienter? Det går nok. Jeg skal bare ned og kaffe, så. Nå, der er du. Camilla, du er bleg som et lagen. Ja, sådan går der, man ud og føje det midt om natten. Endda midt i ugen. Far, jeg skal snakke med dig. Vi er ellers travlt i nat. En ung mand blev kørt ned, og bilisten stak af. Men du var jo ude og morde dig. Nå, heldigvis så fik vi jo fat i en anden narkosesygeplejerske. Nogle mere modbydeligt end flugtbilister. Du er simpelthen at kappe hovedet af. Nå, hvad var det, du ville fortælle mig? Ikke noget. Nå. Camilla. Hvor skrækket er der? Der er noget mystisk ved den nye patient. Han har en mobiltelefon. Så de har forsøgt at finde ud af, hvem han er ved hjælp af nummeret. Men telefonen var meldt stjålet. Han er faktisk ret sød. Synes du ikke? Måske det er et mafiamor eller sådan noget. Han er sgu da ikke død endnu. Jeg snakkede med faldrederen, som kørte mig ind. De var overrasket over, at han overhovedet var i live.
ligner et helt tordenvejr. Hvad er det, du har vejen? Jeg kører dig på arbejde i din bil. Hvad? Ja, jeg bliver også nødt til at køre til København i din bil. Hvad er det, der er vejen med BMW'en? Den skal på værksted. Det har du da ikke sagt noget om. Åh, gud, Kasper. Masser af bajer. Men vi er jo i gang med PC'erne, så må det ikke det noget for dig, Jesper? Hallo! Maria er ny i klassen. Kan du ikke tage dig lidt af hende? Nå, Tuba, må jeg præsentere klassens nørd? Han ser da sød ud. Ja. Jeg hedder Sofie. Hold dig til mig, så skal jeg vise dig, at de er virkelig søde. Hej, skat. Hej. Er der noget i vejen? Du ser så bleg ud. Skulle det ikke være ledet hjemme af? Jeg skal lige tage en biolykke fra i aftes. Ja, det ser virkelig ikke godt ud, du. Ja, men vi bliver nødt til at snakke sammen. Ja, det må vente til i aften, når jeg er færdig her engang. Jeg skal vise dig ting og sådan. Hvad er det for nogle ting, du vil vise hende? Jeg tror sgu, han prøver at score dig, Maria. Må ikke det er mere, end du kan klare. Nu lukker du du gør. Det var det, jeg sagde. Nu hænger du på. Var det Jesper, du havde? Mm. Er du god til computer? Er der andre ting, du er god til? Kom. Vi skal have en smøg i næste time. Tredje dag i træk, at jeg tager bad i koldt vand. Hvis du ikke snart laver den vandvarmer, så må du fandme modrende det i huslejen, Niels. Annette, kan du forklare mig, hvorfor kællinger altid skal brokse? Annette. Hej. Nå, hyggede I en nat? Hvad mener du? Ja, der er Linda. Ja, vi kiggede lige forbi festen, så hentede jeg gitaren, og så tog jeg hjem. Så siger vi det. Er der noget galt? Der er overhovedet ikke noget galt. Ebæk politi. Hallo? Hallo? Ja. Hvordan er det, du ser ud? Skal du ikke være i bed hjemme? Jeg skal bare have noget kaffe. Er du sikker? Den gamle nar ringer igen. Jeg er nødt til at løbe nu. Okay. Snakkes vi, ikke? Hvordan går det? Jeg tror, vi beholder ham lidt endnu. Heldigvis er han i god form. Se bare hans brystkasse.
Der stod John på hans taske. Politiet siger, han går med bussen i går aftes. Ja. Han skulle måske i sommerhus et eller andet sted. Men det kommer han da i hvert fald ikke forløbig. Skal du lige holde øje med ham? Nej. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke finde en anden. Det drejer sig om 2 minutter. Men jeg kan ikke. Jeg har fri nu. Find en anden. For helvede, Camilla. Jeg skal tisse. Camilla, for fanden! Hallo? Ja, jeg vil gerne tale med den person, der havde nattevagten i går aftes. Det drejer sig om den unge mand, der blev kørt ned ude på Vestermarksvej. Jeg har brug for nogle oplysninger. Tak. Aha, tak. Ja, vil de bede om at ringe til Jørgen Hall? Jeg er overlæge på hospitalet. Ja, og vi kender hinanden godt. Tak. Jeg har lavet kaffe. Åh, du, tak. Jeg har ikke tid. Jeg er på vej til København. Ej, i dag igen. Er det virkelig nødvendigt? Ja. Jeg har 40 patienter på ventelister, og nogle af dem har ventet et halvt år. Ja, og at få fjernet poser under øjnene eller strammet barmen op, det kan vel vente. Nej. Altså, ikke hvis jeg vil beholde dem som mine patienter. Der findes faktisk andre privatklinikker. Altså, Jørgen, jeg bryder mig ikke om, at du arbejder så meget. Og jeg kan slet ikke holde ud at tænke på, at du ligger og rakker rundt ude på motorvejen efter en arbejdsdag på en 15-16 timer. Der kan alt for lidt ske noget med al den trafik. Jeg gør det for din skyld. Og for børnene. Åh, børnene. Jeg er helt sikker på, at vi sagtens skal klare os uden din praksis i København. Ja, Inger, ikke lige nu så. Ingrid Hall? Jørgen Hall? Ja. Hallo? Ja, lige et øjeblik. Hej. Hej. Du, jeg tænkte, om jeg kan få et forskud på min lommepenge. Bare 200. Jo, tak du. Det går fint. Undgår det med dig. Undskyld. Men jeg kan købe en vildt fed printer, en fyr. Han skal næsten ikke have noget for den. Men hvis jeg vil have den, skal det altså være nu. Kan du ikke klare dig med den, du har over på skolen? Ah, det er for besværligt. Jeg skal da have min egen. 200. Lad mig se. Hvordan går det i skolen ellers? Hvorfor spørger du om det? Fordi jeg bare gerne vil vide det. Vi snakker jo aldrig sammen. Enten så sidder du med hovedet inde i skærmen, eller så falder du i søvn hen over computeren. Hold nu op. Hvordan gik historieprøven? Du er tyskprøven. Jeg fik 10. Hey, lad mig lige at give din mor et tak, skal du have, knus. Vi ses. Hej. Hej. Du har vist skiftet stil siden i går. Hvad mener du? Ja, dit tøj. Kan du ikke blande dig udenom? Jeg går det tøj, jeg vil. Okay. Hvad laver du inde her? Ja, det er nemlig syg min mor. Nå, hun er syg? Nej, hun arbejder. Som sygeplejerske, eller? Nej, som slagtermester. Du ved, læge. Ja. Ved du hvad, Jesper? Du skulle tage at beholde det tøj på. Det er meget, meget pænere. Du har Anders aldrig med til noget mere. Hvad mener du? Vi går aldrig til fest eller noget. Er det virkelig så spændende at bo hjemme på de gamle værelser? Du ved udmærket godt, det kun er midlertidigt, indtil vi finder et sted at bo. Det er jo ikke os alle sammen, der er lige forlystelsessyge. De siger forresten, det var en stor mørk BMW, der kørte John ned. En eller anden idiot, der prøver at løbe fra sit ansvar. Hvor ved du det fra? Og min fætter. Han blev kaldt ud til ulykken. Han siger, der er mange, der har set den BMW køre væk fra gerningsstedet. En eller anden idiot. En direktør, en politiker eller... Helt ærligt, Linda. Hvor lukker du bare meget lort ud? Mener du? Hvad med at tænke, før du taler?
holde op med at være så barnlig, Oliver. Hvorfor er du så sur? Jeg er ikke sur. Du har opført dig underligt i flere dage. Altså, er det noget, jeg har sagt, eller er det noget, jeg har gjort? Undskyld. Hvad fanden laver du? Ja, undskyld. Som en ferievikar. Hvad så? Skulle du ikke i skole? Jeg skulle bare lige nogle penge. Ja. Hvem der bare havde sådan en? Hvad mener du? Der er ingenting. Går det dårligt med caféen? Jeg kniber lidt med kontanterne, men det ordner sig. Hvordan ordner sig? Pja. Der kan jo ske så meget. Har du sagt det til mor? Ja, hun kan måske hjælpe dig. Nej, det skal hun ikke. Drop det. Jamen, bliver du så nødt til at lukke caféen? Ah, helt så galt går det vel ikke. Sagde du også sidste sommer? Ja, men det er det hele, der er noget lort, ikke? Jeg kan ikke få kredit, og jeg har ingen kontanter til at købe varer indenfor. Du måske låne nogle penge af mig. Hvor meget drejer sig for? Et par tusind. Ja. De her. Det er sødt af dig, Jesper. Nej, tak. Hvorfor? Ikke for nu. Jeg spurgte bare. Vi mødte hinanden tilfældigt over på sygehuset. Ja vel. Og nu er det bare jer, eller hvad? Maria, han er virkelig en nørd. Det synes alle pigerne. Har han en kæreste? Jeg tror det selv, mand. Han går lige i computer, han er røvkedelig. Nå, men skal vi mødes nu for fri? Nogen særlig grund, eller? Tja, vi kunne tage ned i byen og... Jeg kender et sted, hvor vi kan nalle lidt make-up. No way. Kom nu, lad være så kedelig. Nej, jeg gider ikke. Det er på grund af Jesper, mand. Indrøm det nu bare. Vil jeg det der ej? Helt ærlig, Maria. Sig mig, hvad handler det her egentlig om? Er det fordi, du selv er interesseret, eller hvad? Undskyld, ligner jeg en, der lige har haft en hjerneblødning? Og det vil du have, jeg skal tro på? Prøv at høre. Hvis vi to skal være venner, så bliver det hun ham. Er du med? Bonetøs. Kælling! Så! Jeg skal have min løn, som jeg allerede har for 2 uger siden. Vi skal stille. Den her sommer har været en katastrofe indtil videre. Ja, det siger du jo. Jeg ved godt, jeg skylder dig penge. Du er ikke den eneste. Okay. Du får alt, hvad jeg har. Det er ikke meget. Er det det hele? Trøst dig med, de er kulsorte. Jeg bryder mig ikke om sorte penge, Niels. Hvem gør det? Det er sidste gang. Tænk, hvis nogen de finder ud af det. Slap nu af. Der er ingen fare. Og du skal nok få en rigtig løn næste gang. Det lover jeg dig. Helt ærligt, du ligner noget, der er løgn. Hvad er der i vejen? Jeg har det ikke særlig godt. Jeg har kvalme hele tiden. Det hele, det kører rundt ned i maven på mig. Måske jeg er gravid. Gravid? Du må ikke sige det til nogen. Jeg skal først være helt sikker. Hvad er sket? Ikke noget. Kom. Prøv lige at sætte dig omgang. Au. Gør det ikke ondt? Au. Ved du, jeg tror, vi skal en tur på apoteket og have det her renset, hva'? Få et plaster på. Tror ikke, det var en god idé? Så prøv lige at holde det her på såret.
Ah, pas på, der ikke kommer noget skidt. Så, kom. Hej. Hej. Den her lille fyr har slået sig, han kom ned på caféen. Har du noget plaster? Ja, hvilken slags? Jamen. Stort eller lille? Måske jeg skulle præsentere mig selv. Det er mig, der er Annette. Ja, så. Arbejder du her på sygehuset? Nej, jeg står i baren nede på strandcaféen. Nå. Har Oliver ikke fortalt dig det? Jeg tror ikke, jeg er rigtig med. Har Oliver ikke fortalt dig mig? Er du en af Olivers venner? Ja, det er mig, der skal ud sejle med Oliver. Nå, nu er jeg med. Ja, så skal den lille herre få et plaster på. Det er altså en flot båd, I har. Ja. 9 meters maxi. Ja. Nå, men jeg skal faktisk til at lukke nu, så... Annette. Ja, det var hyggeligt. Hej, Annette. Hej. Lige et øjeblik. Jeg er så sprygtigt tør i huden. Har du ikke noget, der kan... Noget fugtigt skræm, mener du? Jeg har noget, der kan hjælpe lidt. Jo, lige et øjeblik, så. Jeg vil simpelthen ikke have, at Oliver hænger dernede på strandcaféen hver eneste aften. Jamen, Jørgen, det gør jo alle de andre. Oliver skal til at forberede sig. Altså, da jeg var hans alder, var jeg allerede i fuld gang. Han bliver aldrig læge, hvis han ikke tager sig sammen. Altså, Jørgen, han er jo sommerferie. Jeg må også flytte hjemmefra efter studentereksamen. Du kommer til at savne ham den dag, han rejser. Hej. Hej. Lugter godt. Jeg er mega sulten. Jeg mødte din veninde Annette i dag. Hun er ikke min veninde. Hun sagde, I skulle ud og sejle sammen. Ja, hun kom ind på apoteket til din mor og præsenterede sig, som om hun var på vej ind i familien. Bland jer udenom. Hallo, det er Hal. Ja, jeg kommer nu. Der er ikke nogen grund til at indlade sig med nogen veninde. Du skal alligevel snart ud og rejse. Jeg kan ikke lide det her. Jeg er stadig bevidstløs. Mm. Ja, jeg har gjort, hvad vi kan. Jeg må vente og se. Bestiller en helikopter og overfører ham til Rigshospitalet. Nej, han bliver her. Anders, han er meget dårlig. Ja, men han bliver ikke bedre af at blive flyttet i den tilstand. Du er stedet, hvad? Jeg prøver ikke at minde om, det er mig, der overlæger. Det er mit ansvar. Jeg skal nok klare ham. Hvad laver du her? Er du stadig her? Linda var lige ude og ordne noget. Skal vi ikke gå og spise sammen i aften? Jeg har lovet at hjælpe mor. Ja. Det bliver skønt, når vi finder det hus. Hvad så med i morgen? Skal vi ikke snakke om det senere? Jo. Selvfølgelig. Hvordan går det så her? Det er stadig det samme. Han har fået 2 portioner blod i løbet af natten, men de har ikke fået stanset de indre blødninger. Vi overfører ham til København med det samme. Nej. Han er stadig for ustabil. Så? Ja, vi risikerer, at han ikke klarer det. Han har stadig indre blødninger.
Vi har overført svære tilfælde end ham. Jeg har faktisk en del erfaring på det område her. Han kan ikke flyttes. Det bliver måske nødvendigt at operere en gang til, og det har vi ikke kapacitet til. Det mener jeg, vi har. Jeg må sige, at han virker temmelig sikker i sin sag. Undskyld, men hvorfor skulle Anders ikke kunne klare det? Jeg har ikke sagt, at han ikke kan, men han løber en stor risiko. Det er jeg ikke enig i. Der er én ting, vi skal have helt på det rene. Det er mig, der træffer den slags beslutninger. Oh, vi kan vel tale om det. Det har vi gjort. Har vi? Tænk, det forekommer mig, det kun er og mig bliver du ikke sådan af med lige med sammen. Det kan jeg forsikre dig. Hvad mener du med det? Åh, jeg ved udmærket godt, at du vil lede afdelingen her. Det er overhovedet ikke det, det drejer sig om. Jeg vil bare gerne have, at du behandler dine kollegaer ordentligt. Inklusive din svigersøn. Har du stadig printeren? Godt nok. Ja, kunne I interesseret? Ja, det er klart. Ja. Jamen, jeg kan komme med det samme. Hvad er det, adressen er? Okay. Jeg er der om maks. En halv time. Hej. Hej, Jesper. Hej. Du, jeg tænkte på, om du... Du ved det, vi talte om forleden. Hvorfor noget? I dag, de har faktisk lidt små travl. Kan vi tale om det senere? Nå, jo, selvfølgelig. Det var bare fordi, jeg tænkte... Jeg fortalte dig vist, at det kniver lidt med kreditten, ikke? Ja, du tilbød jo... Vil du låne pengene? Ja. Faktisk, men du har vel selv brug for dem, ikke? Og ved du, det er helt i orden, Jesper. Det kan du ikke tænke på, så. Nej, nej. Selvfølgelig kan du låne dem. Hvordan har du lært at gå sådan? Hvordan? Sådan. Sig mig, tror du ikke, du er gået forkert? Børnehaveklassen ligger over den anden bygning. Det er fordi, jeg synes, det er så spændende at være sammen med sådan nogle rigtige voksne. Sådan som dig, for eksempel. Du har måske et navn? Hvad rager det egentlig dig? Jeg er for alvor bange. Pas på hende, du. Hun er bare alt for ro. Er der nogen, der skulle med hernede? Klart, du skal løbe ind i ham. Hvad mener du? Bare et godt råd. Hold dig for ham. Skal du absolut blande dig? Skal du spille smart? Du tror stadig, du er min barnepige. Jeg snakker dig i fred. Ja, ærligt talt. Gider du? Hej, Oliver. Hej. Venter du på Anette? Ja. Hun er ude at købe tøj. Det kan tage alt for 20 minutter til en hel dag. Har du ikke brug for noget levende musik her? Nej, jeg klarer mig med de bånd, jeg har, tror jeg. Du har da før haft live musik om fredagen? Ja, men det gik ikke så godt til sidst. Hvis det nu var, kunne du så ikke fikse det, så jeg kunne få lov at spille næste gang? Ja, det kan jeg sgu da ikke love dig. Det er da dig, der er chef. Ja, vi får se. I virkeligheden har vi mere brug for en jukebox. Sådan med Chuck Berry og Roy Orbison nummer, ikke? Living my life. Ja, hvis du vil lave det her om sit plejehjem, så synes jeg, det er en rigtig god idé. Hej. Hej. Nu skal du bare se. Hvad synes du? Flot. Den er til sejlsuren. Den er okay? Jo, jo, helt fint. Ja, jeg kan jo forstå, at du har snakket med min mor. Ja. Det gav faktisk en del problemer derhjemme. Problemer? De gamle har fået den opfattelse af, at vi er kærester. Nå. Og hvad så? Min familie er lidt gammeldags, så skal man hjem og præsentere sig og så videre. Ja, kunne jeg forestille mig. Ja, selvfølgelig ligeglad. Jeg synes bare, du burde vide, hvordan det er hjemme hos os.
Ved du hvad? Din rådende familie, den rager mig skid! Slap da. Og jeg gider overhovedet ikke med på den åndssvage sejltur! Jeg er sgu da lige glad. Du burde ikke være. Nej, jeg går også nu. Er det så underligt, man viser lidt menneskelig interesse? Han ligger jo bare der fuldstændig hjælpeløs. Vi ved ikke engang, hvad han hedder. Sig mig, har du glemt, at det er en intensiv afdeling, det her, og du er i civilt tøj? Hvordan kan en sygeplejerske tilsidesætte de mest elementære regler på et sygehus? Undskyld. Og du taler om, du vil være læge. Det er meget svært ved at se lige nu. Annette, der er noget, vi lige skal snakke om. Jeg sælger ikke spiritus uden banderole. Det vil jeg simpelthen ikke være med til. Ja, det var da ærgerligt, at jeg lige skulle fange dig, når du er i dårlig humør. Vi deler overskuddet. Det gør det jo på alle caféer, ikke? Jeg er lige glad, Niels. Jeg gør det ikke. Det er bare lige nu, ikke? Altså, så snart jeg har fået skuden på ret køl, så kan jeg få kredit igen. Ja, tak. Den sang har vi stjort før. Ja. Jeg ved godt, jeg er født optimist. Det er bare i aften, ikke? Kom nu, Annette. Så er du sød. Nul. Okay, hør så her. Du får en bonus. Hvad siger du til 2.000, hva'? Om 3 uger? Du har lige sagt, du ingen penge har. Ja, det er godt. Det skaber jo lidt i kassen, hvis vi kan sælge det der, ikke? Det er bare et par aften, og så lysner det. Du kan også få en ekstra fridag. Du kan se ud og sejle en hel uge, hvis du vil. Jeg skal ikke ud og sejle. Og jeg sælger ikke de der smuglervarer. Ah, jeg synes ærligt talt, det er det, du rimelig. Jeg er nu blevet uvenner med Oliver igen. Undskyld. Vi bliver gode venner. Ved du også, kan du ikke bare blande dig udenom? Hvad så? Hvad så? Hvad? Ja, du er gravid. Helt ærligt, det er jeg altså ikke lyst til at snakke om lige nu. Jeg synes bare, du virker så underlig. Hvad mener du? Hvorfor får du ikke bare fat i sådan en test og finder ud af, om du virkelig er gravid? Helt ærligt, det skal du overhovedet ikke blande dig i. Ja, det var stadigvæk. Vi ses. Mm. Hallo, så se dig lige her, en steg. Min fætter siger, det var en BMW. Det er sikkert en eller anden rig direktør, der sidder pimpet nede på Strandcaféen. Men de skal nu nok få fat på flugtbilisten. Er der nogen, der har set bilen? Bilen? Ja, der findes jo så mange forskellige bilmærker. Nå jo, men der er nogen, der har set en BMW i nærheden af ulykken. I nærheden? Mm. Men der findes ingen vidner til selve ulykken, vel? Nej. Så synes jeg jo, du måske skulle være lidt mere forsigtig med dine udtalelser. Jeg siger jo bare, hvad min fætter sagde. Det gør ikke sagen bedre. Man skal ikke komme sådan nogle anklager, når man ikke kan bevise dem. Nej, selvfølgelig ikke. Stakkels Anders. Det er ikke nok mere, end at have sin svigerfar som chef. De bor, Gud hjælp mig, som samme tag. Det er altså en glimrende vodka, den der. Den er polsk. Så mange gange bliver du ved? Det er jo kun en enkelt aften, det handler om, ikke? Annette, er der noget, jeg kan gøre for dig? Nej. Det var det da hyggeligt at være sammen med dig. Eller der er måske en ting. Hvad er det?
Ja, du kunne gøre mig en tjeneste. En stor tjeneste. Vil du fortælle? Du kan opgøre en glæde til computerteamen. Ja, vi to skal lave opgave sammen. No way. Du tror måske, jeg synes, det er fedest. Ved du hvad? Jeg kan godt forstå, at de andre synes, du er en nørd. Hvis alternativet havde været sammen med nogen som dig, så ville jeg da hellere sidde foran skærmen. Og du går heller aldrig til fester, hører jeg. Og hvad så? Ja, der er vel ikke nogen, der gider invitere dig. Er det det eneste, der kommer an på? Hvor mange fester man går til? Nej, men der må bare være en eller anden grund til, at alle andre synes, du er så underlig. Har Sofie sagt det? Måske. Det skal du altså ikke høre på. Og hvorfor ikke? Fordi Sofie og jeg har været sammen. Og det er hende, der er underlig. Stramcaféen, det er Annette. Det er mig. Undskyld. Jeg ved godt, jeg opførte mig som en kæmpe idiot. Jamen, jeg var også dum at høre på. Ved du hvad, du... Du er sgu egentlig en ret okay fyr. Det er du også. En ret okay fyr. Ja, man har bare lidt overskæg. Prøv, jeg er nødt til at løbe nu. Men jeg kommer over senere. Jeg har en overraskelse til dig. Hvad er det? En overraskelse, sagde jeg. Skal jeg gætte? Det kan du ikke. Okay, men jeg skal lige hjem først. Okay. Godt. Vi ses. Ja, hej. Hej. Hvad er det med dig? Jeg ved godt, du synes, jeg blander mig. Er det fordi, du ikke vil have barnet? Jeg skal ikke have noget barn. Det var mig, der kørte ham ned. Det er mig, der er flugtbilisten. Men nu hvis han dør. Rolig nu. Vi går op til dig. Mor og far er hjemme. Jeg kan ikke holde det mere. Jeg er nødt til at ringe til politiet. Vi bliver nødt til at tale om det her, inden Anders kommer hjem, Camilla. Så tager vi det helt roligt, og så fortæller du mig, hvad der skete. Jeg gik i panik. Jeg lå der på asfalten. Jeg havde drukket. Kørte uden kørekort. Så kørte jeg ham ned. Hvordan kan du finde på at stikke af? Jeg ved det ikke. Jeg var bare så bange. Hvorfor sagde du ikke noget, da du kom hjem? Jeg bliver aldrig glad igen. Anders og jeg, vi får aldrig det hus. En sygeplejerske som flugtbilist. Jeg mister min autorisation,
Måske kommer jeg i fængsel. Og far. Det er skide værd med far. Må du tage dig sammen, min Anders kommer. Det er Oliver. Hej Oliver, kommer du ikke snart, så du kan se den der overraskelse? Det er ikke så godt lige nu. Ej, kom nu, jeg ved, du vil blive kanonglad. Jamen, der er kommet noget vejen, jeg bliver nødt til at ordne. Hvad har du mest lyst til? Du, jeg ringer til dig i morgen. Ej, helt ærligt. Ja, men der er altså kommet noget vejen, og det er ret vigtigt. Jamen, du skal jo spille her på caféen i aften. Niels har lovet dig. What? Ja, du skal spille her i aften. Har du slet ikke lyst? Det er jo en kanon chance, som du har ventet på i lang tid. Kommer du ikke, Oliver? Du, jeg ringer til dig senere. Der er kommet noget i vejen. Er det Linda? Hvad for noget? Er det Linda, der er kommet i vejen? Nå, nej. Nå, jeg skulle da også lige glade så. Nå, hvad bliver det så til? Kommer han så, din lopperboy? Jeg var lige ved at ringe til politiet. Men jeg tror ikke at gøre det. Men jeg bliver nødt til det. Ikke nu. Du er for træt til at gøre noget som helst. Og alting var så perfekt. Anders og jeg skulle giftes. Jeg skulle aldrig have kørt den bil. Det har været hårdt nok for Anders at skulle bo her sammen med far. Når jeg tænkte på, hvad der ville ske, hvis bilen ikke var der, når han kom hjem. Prøv at slappe lidt af. Hvis bare jeg kunne sove og sove, og når jeg så vågnede, så var det hele bare en drøm. Jeg skal nok hjælpe dig. Værsgo, min skat. Åh, tak skal du have. Hejsa. Hej Anders. Er Camilla ovenpå? Nej, hun er allerede gået i seng. Hvordan går det med patienten? Der er ingen ændring. Skal du ikke have noget mad? Nej tak. Jeg har spist. Nå, men jeg tror også, jeg går tidlig i seng. Godnat. Godnat, Anders. Du trænger til at slappe af. Du har gået rundt som en løve i et bur hele dagen. Det er Oliver. Han går ikke nok ved sin studie. Han er jo ikke begyndt endnu. Jeg skulle læse sin matematik op. Jeg stiller ikke andet end at drikke den af. Ej, kære ven, han arbejder faktisk ret hårdt på sygehuset. Nå, Han hænger nede på den der café hver eneste aften. Helt til synlæden, det er han bedst til. Så, nu er du uretfærdig. Nej, sådan er det desværre. Jeg må gøre noget ved det. Nej, lad du hellere mig. Altså, hvis det ene er Olivers såkaldte veninder, så siger besøgstiden er forbi. Jørgen, det er politiet. Jørgen, det er politiet. Jamen, så bed dem om at komme ind. Værsgo. Tak. Godaften. Godaften. Jan Berggren, kriminalpolitiet. Ja, de må undskylde, at vi forstyrrer dem så sent. Men vi vil godt lige have lov til at stille et par spørgsmål. Selvfølgelig. Hvad er der sket? Ja, det er en ren rutinesag. Ifølge centralregisteret, så står de som ejer af en sort BMW 320 Coupé. Ja, det er korrekt. Ja. Vi leder efter en bil af den type i forbindelse med en ulykke. Ja, personen er indlagt på Egebæk sygehus. Bilisten stak af, men vidner har set en sort BMW på gerningsstedet. Hvad har min mand med det at gøre? Ingrid. Jeg kan fortælle dem, at det var min mand, der reddede den unge mands liv, da han blev bragt ind. Ingrid, lad nu politiet gøre deres arbejde.
så godt, du fik sovet lidt. Du virkede helt smadret. Mm. Jeg ved godt, jeg var virkelig lidt sur på arbejdet for tiden. Men du har altså også virket lidt fraværende. Har I det? Mm. Camilla? Kan du da godt fortælle mig, hvad der er galt? Camilla? Er der? Jeg elsker dig jo. Jeg har talt med min far. Vi har fået fri den weekend. Det lyder godt. Det er bare det at komme væk fra det her lille hummer og hele din pukkelrykkede familie. Ja. Camilla? Mm. Er du sikker på, at der ikke er noget, du burde fortælle mig? Hvad skulle det være? Tænk dig nu rigtig godt om, ikke? Må vi se bilen? Gerne. Men så må I tage ned på værkstedet. Mm-hmm. Hvor længe har den været til reparation? Ja. Hvornår var det, du indleverede? Flere dage siden. Mm. Og bilen har ikke været ude at køre i mellemtiden? Ikke det, jeg ved af. Mm. Kan de undvære deres bil? Heldigvis så har vi min kones. Hvad er der i vejen med deres egen? Jeg har ikke så meget forstand på den slags. Det er vist noget med motoren. Ventilerne skulle slibes og... ja. Så var der en gammel bule. Og bremserne skulle have nye belægninger. De viner hver gang, jeg stopper for rødt lys, og den slags mislyd går mig på nerverne. Kan du se det? Det er simpelthen årets bedste aften. Har vi mere museerne vin tilbage? Det må godt ud for champagne. Niels, der sidder to småtøser her i aften, der burde spise. Tænk. Hvad er det kreativitet at gøre for omsætningen, hva'? Niels, de to små piger, der sidder derude, de ser altså ret trætte ud. Åh ja. Det må også blive lidt halsing, det. Annette, du er simpelthen den bedste. Her. Niels. Sorte som augustnatten. Men fandens vigtigt, hvis vi skal overleve, min skat. Og hvad angår de piger der, så de skal nok klare sig. Ildebefindende, svimmelhed, humørsvingninger. Det er ikke svært at stille den diagnose. Okay. Jeg skal nok få lavet den test. Hvad nu, hvis den er positiv? Det ville være skønt. Og hvad nu, hvis den ikke er det? Camilla. Der er jo hele livet foran os. Jeg elsker dig så. Men... tror du ikke, han ringer, vi klæder den her vinger? Mener du, det er alvorligt? Vil du? Hvad tror du selv? Nu er det ikke bare fordi, at jeg måske... Nej, nej. Overhovedet ikke. Det er, fordi jeg elsker dig så højt. Jeg elsker også dig.
Ja, det var så det. Vi må videre. De skal have tak for hjælpen. Ja, det var så lidt. Jeg håber virkelig, finder ham, der har gjort det. Det er noget forbandet svineri. Du løg jo. Bilen er på værksted. Hører du, hvad jeg siger? Der er ingen her, der har kørt bilen. Sofie, jeg gider altså ikke være mere. Vi bliver alligevel snart smidt ud. Slap af, jeg kender ejeren. Han er sgu ligeglad. Jamen, det er jeg sgu ikke. Hvad nu, hvis de ringer til min mor? Når du bange for mor? Helt ærligt, hvad fanden er du for en kylling? Gå nu op og stil en ytter, Niels. Du skal nok få, jeg garanterer det. Ved du hvad, jeg har fået de øl, jeg skal have. Jeg tror, jeg smutter nu. Kæft, hvor er du kedelig, mand. Skal du ikke gå nu? Der er midnatsparty hos Niels. Hallo, du skal med. Nej. Kan du overhovedet selv finde hjem? I din tilstand? Pisse med dig, mand. Nu skal vi have mig se at få lidt gang i den her fest. Du ser helt bumpet ud. Jeg ser skide godt ud, mand. Jeg kan nemlig godt tåle mosten. Og hvis der er så meget vejen, så kan du slå bare skride. Så går du med dig. Men hvis du tager og tager ham Jesper, så er vi to færdige. Kylling! Hvad fanden glæder du på, mand? Må jeg komme ind? Selvfølgelig. Du lånte bilen forleden aften. Du brugte den jo ikke, og jeg havde travlt. Skete der noget med bilen? Med bilen? Nej, det tror jeg da ikke. Der er kommet en bule i den ene forskærm. En bule? Jeg tænkte, du måske var kørt ind i en ko eller noget andet. Jeg skulle ikke kørt ind i noget. Hvad er du gang i? Det er måske en parkeringsskade. Det kender jeg ikke noget til. Hold op med det klimperi. Det er alvor, det er politiet har været her. Jeg har ikke lavet nogen buller i din bil. Du skal ikke sidde der og lyve mig lige op i ansigtet. Nå! Hvad har du at sige til dit forsvar? Ingenting. Jeg har været nødt til at ødelægge bevismaterialet og lyve for politiet. Er du klar over, at jeg kan komme i fængsel for det her? Din fremtid er ødelagt. Fuldstændig. Hallo, jeg har ikke gjort en skid, ikke en skid. Du bliver aldrig læge. Kan du ikke fatte det? Hvem fanden tror du egentlig, du er? Jeg ved udmærket godt, at det var dig, der kørte om ned og stak af for det hele. Fy for satan! Forløbig. Så siger du ikke et ord til nogen. Men jeg kan forsikre dig, at jeg er ikke færdig med dig. Nu må jeg bare håbe, at fyren overlever. Ellers er det et drab. Hallo, Sofie. Sofie, vågn nu op. Smut nu med dig, mand. Festen, den er forbi. Shit. Niels, du bliver sgu nødt til at komme herud. Vi har et problem. Anders? Mm.
Er det absolut nødvendigt, at vi skal sove lige nu? Kan vi ikke snakke lidt mere? Det er vigtigt, at du får noget søvn. Nu er jeg ikke gynekolog, vel? Men altså, når man er gravid, så... Hold nu op. Det er bare noget, du siger, fordi du selv er træt. Det bliver skønt, når vi finder et sted at bo. Jeg har faktisk et hus på hånden. Sådan en gammel murmesterkasse, lidt mindre end den her. Skal vi ikke tage ud og se på den i morgen? Jeg glæder mig til, at vi skal ud og sejle. Skal vi så ikke ligge til et sted med et fedt hotel? Vi bliver ombord. Så der er ingen, der forstyrrer os. Hvem skal så servere champagne? Det gør jeg. Laver du så også maden? Jeg går i land. Skyder en ko. Og nu. Tissepause. Hvis det er prinsen på den hvide hest, så lad venligst hesten komme ind. Gud, er det dig? Jeg synes, vi bliver nødt til at snakke. Helt ærligt, Oliver. Er du klar over, hvad klokken er? Du bliver nødt til at snakke med far om ulykken. Hvorfor det? Fordi han tror, det er mig for helvede. Det der kender jeg ikke noget til. Hun er ikke en dag over 16. Jo, hun er da mindst 19. Tag dig sammen, Niels. Bliver du nødt til at ringe efter en ambulance? Hun er fuldstændig bevidstløs. Nej, for fanden. Altså, vi er nødt til at ordne det her lidt diskret. Ring til Helle. Skal jeg ringe? Så vidt jeg ved, er hun din kone. Ja, men jeg har lidt småtravl. Jeg er nødt til at smutte. Niels, for fanden. Du kan sgu da ikke bare gå. Det kan du sagtens klare. Hvor er det typisk dig? Oliver, du bliver nødt til at give mig lidt tid. Et par uger. Og hvad har du så tænkt, at jeg skal gøre i mellemtiden? Tænk, at far han kunne finde på det. Lyve for politiet. Gemme bil. Nu må vi bare krydse fingre for, at der ikke går noget galt. Tror du, jeg kommer i fængsel? Ja, så er det godnat med familien Hall. Godnat med familien Hall? Godnat med Oliver. Godnat, søs. Godnat, Anders. Så godt. Hvor er det godt, du kommer. Hvad er der sket? Jamen, har ikke rørt på sig, siden jeg fandt hende. Er du vågen? Hun har jo drukket alt for meget. Så sig mig engang, har ingen kontrol med, hvad folk drikker her? Hvor er Niels? Jeg ved ikke. Ja, han er taget hjem. Jeg forstår det ikke. Hvad laver hun overhovedet her? Hallo? Altså, ved I ikke, det er forbudt at udskænke spiritus til mindreårige? Jamen, hun er da også 20, ikke? Hvis hun er 20, så er jeg folkepensionist. Skal jeg ringe efter en ambulance? Nej. Vi tager min bil.
Jesper. Nå, leder du efter Sarah Youngs hjemmeside? Hva? Nej. Jeg snakker bare med en fyr fra USA. Nå. Jeg skylder dig vist nogle penge, Jesper. Du redder sgu biksen, kammerat. Midt på 7.000? Hvordan det? Forretningshemmeligheder, du. Men tak for lånet i hvert fald. Jeg må ikke komme hjem. Mødte du hende ikke? Hun er lige til nede på caféen. Noget med en pige, der har drukket for meget, tror jeg. Nå, det siger du ikke. Jo. Skal du ikke se, hvad der er sket? Nej, det er sikkert ikke noget alvorligt. Det klarer Helle, ikke? Men du skal også sige at komme i seng. Du ved, hvordan mor har det, hvis du hænger for sent, ikke? Hun bryder selv ikke om, at du danner rundt midt om natten. Ja, det lader sgu da ikke rundt. Hvordan går det ellers i skolen? Sådan? Hvad tænker du på? Piger? Har du gang i noget? De er for barnlige. Nå. Jeg synes ellers, de ser meget voksne ud. Ja, men de er åndssvage. Ja, men sådan er kvinder, ikke? Undtagen mor. Hun er bare noget helt specielt. Vi skal dele den her flaske, når hun kommer hjem. Hvad skal vi fejre? At vi elsker hinanden. Hvad? Sofia? Sofia? Hold op. Sofia? Hvad sker der? Ja, hun har drukket for meget. Er der et undersøgelsesrum ledigt? Ja, 500, tror jeg. Godt. Er det hende, der plejer at hænge ned på caféen? Nej, det er vores nabos datter. Ja, hun har været alene hjemme med vennerne. Jeg er sikker på, at de har drukket alt, hvad der var i huset. Jeg skal sætte derud. Jeg kan klare ud på den. Godt. Sofia! Tror du virkelig, hun har over den historie? Det må vi sandelig håbe. Og når vi får liv i hende her, så har vi to en hemmelighed. Hvad mener du? Ja, det kan jo ikke nytte nogen fortæller, hvad der skete nede på caféen, vel? For ellers er der en stor sandsynlighed for, at du kan stille dig op i køen på arbejdsformidlingen. Og så kan du tage Niels med. Sofia! Hvad sker der? Hvad er nu, hvis ham John dør? Det ved jeg sgu ikke. Det bedste ville næsten være, hvis han gjorde. Det mener du da ikke. Jeg selvfølgelig gør ikke det, men... Hvad vil du have, jeg skal sige her midt om natten? Camilla, han er i koma. Manden var plakatfuld og ravet rundt midt ude på vejen. Gå ind og sov. Han overlever. Hvad er det min skyld? Camilla, hør nu her. Hvis han vågner op og husker alt, hvad der er sket, så går hele vores familie i opløsning. Gå nu ind til Anders, inden han vågner. Så snakker vi om det her i morgen, okay? Sig mig engang, hvad foregår det her? Hvad? Hvorfor ligger der en alkoholforgiftet teenager her på kirurgisk afdeling og tager vores tid? Det var mig, der tog mig ind i nat. Jeg synes, at det var bedst. Bedst? Det mest korrekte havde været indlæggende på intensiv. Hvem er hun? Det er en af Jespers skolekammerater. Fornuftig pige, eller som tilsyneladende har drukket. Spar mig for dine undskyldninger og kom til sagen. Hvad skete der? Jeg blev ringet op.
De fandt hende nede på caféen. Du er formentlig klar over, at din mand får problemer, hvis han bliver ved med at sælge alkohol til mindreårige. Tror du ikke, det var på tide, at du tog en alvorlig snak med ham? Hør nu lige her. Det kunne... Så snart hun vågner op, så skal hun ud herfra. Og hvis det her sker igen, så skal jeg personligt gå ned og sømme døren til på din mands beværtning. Luk op, det er politiet. Hvad er det, jeg fik gang i adrenalinen, hva'? Du ligner en, der har skidt i bukserne. Åh, gider du lige. Ja, ser ud som om, det gik godt i går, hva'? Hvad mener du? Ja, du ligefrem strøger om dig med pengene. Ah, ja. Jeg går ud fra, at det betyder, at du er interesseret i endnu en leverance. Fint, vi ses. Nej, vent nu lige lidt, for fanden. Det smagte af rævepest, det der polske sprøjt. Det er trist. Umuligt at sælge. Men stik mig et par kasser til. Det er rart at have lidt ekstra. Det samme pris går jeg ud fra. Nej. Alting stiger. Sådan cirka 10%. Ej, du er sindssyg. Mm-hmm. Du kan da bare købe din varme banderole moms og hele svineriet. Jeg er der lige glad. Ja, det har jeg sgu også tænkt mig at gøre. Bo! 5%. 7. Hmm? Det er en fornøjelse at lave forretning med dig. Hmm. Hvordan går det? Jeg er sovet af helvede til. Du? Jeg har forhørt mig lidt rundt omkring. Ham der John, ikke? Jeg siger dig, kommunekemi er det rene vand i forhold til, hvad laboratoriet fandt i hans blod. Ja, jeg snakkede med en af sygeplejerskerne over på intensiv. For uden at han havde en promille på 2,4, så fandt man også rester af amfetamin og anaboliske steroider i hans blod. Er du sikker? Ja, helt sikker. Det var ikke verdens mest uskyldige mand, der dinglede rundt ude på vejen. Nej, men derfor så er det jo stadigvæk mig, der har kørt ham ned, ikke? Ja, det ved jeg godt, men... Men så er det måske i virkeligheden lige så meget hans egen skyld? Det kan man vel roligt sige. Og nu vil du, at jeg skal melde mig? Nej, men jeg synes, du skal sige det til far. Oliver, jeg vil ikke i fængsel. Det kommer du heller ikke. Ellers skal far nok skaffe dig en god advokat. Jeg skal nok gøre det. Men der kommer til at gå et par uger. Hvorfor det? Det kan jeg ikke sige lige nu. Men du må love mig, at du ikke siger noget til nogen. Okay. Har du hørt det der med Sofie? Hvad for noget? Hun ligger på sygehuset. Blev kørt til udpumpning. Udpumpning? Har hun tømt sin mosters barskab eller hvad? Aner det ikke. Nu skal du bare høre. Vi var nede på caféen i går, og hun var godt stegt, da jeg tog hjem. Men hvordan fanden kunne I komme ind på caféen, hvis hun var pissefuld? Hun var ikke så fuld, da vi kom. Men det blev hun senere. Men der er ingen af der gammel nok til at købe øl dernede. Og jo,
Det er en eller anden varmel fyr, der er afsted, og han spørger sgu ikke om, hvor gammel man er. Hvad for noget pis, du fyrer af? Ved du hvad? Det kan sidde ham, der har drukket en fuld, så han kunne sidde og rave på hende. Hvor har du kraftedet med din kæft, du gør? Du ved fandme ikke, hvad du snakker om. Tag det dog roligt. Jeg sagde sgu da bare, at når Sofie ligger på sygehuset, er det fordi en eller anden klam støder har hældt sprudt på hende. Den klam støder tilfældigvis min far. Niels vil aldrig gøre sådan noget. Men alle i klassen snakker om det. Ja, det er løgn. De siger, han plejer at tage piger med ind på sit kontor. Aldrig. Niels vil aldrig gøre sådan noget. Hvem har sagt det? Er det Sofie? Hun er så pissefuld af løgn, mand. Ved du hvad? Jeg kan godt forstå, at du ikke vil tro på det. Det er aldrig særlig sjovt, når det er ens forældre, vel? Selv. Camilla, det var simpelthen for fristende. Pas du på, at jeg ikke anmelder dig på sexikane? Gider du lige? Halvdelen af kvinderne på det her sygehus ville have gjort det samme. Og den anden halvdel? Har sikkert allerede gjort det. Du har vist en ret beskidt tankegang, hva'? Nå, men vi ses. Nu går jeg i kantinen. Boller i kaj. Sikke, vi hygger i dag. Vi forstyrrede måske. Vi pjattede bare. Pjattede? Camilla, hvorfor er du så nærtagende? Nærtagende? Jaloux. Jeg elsker jo dig. Du må undskylde, hvis jeg er sådan lidt umulig. Mm-mm. Du er vidunderlig. Sådan. Så bliver der 50 kroner. Skal du have noget? Det var smadret sødt, at arrangere den koncert. Det var noget, Maria ikke kunne komme. Ja, det var ærgerligt. Der var så meget ballade derhjemme, at du ringede. Oliver, du behøver ikke at forklare. Enten så vil du spille her på caféen, eller også så ved du ikke. Annette, nu må du holde op. Kan du lige sidde ned et øjeblik? Ja, jeg arbejder faktisk. Det burde du også gøre. Hej. Jamen, hej. Har kirurgisk afdeling brug for kondomer? Ups. Jeg kommer faktisk for at invitere dig på en hyggelig lille middag i aften. Ja, vi er for en gang skyld alene hjemme. Jamen, skal du ikke til København? Nej, jeg aflyste hele. Hvad siger du til Dr. Hals speciale? Laks og jordbær. Og så køber jeg en god flaske hvidvin. Jeg burde tænke i søndags anbefalet en chilensk. Det synes jeg, vi skal prøve. Jamen, det lyder dejligt. Vidunderligt. Godt. Jamen, så det er en aftale. Men Jørgen, hvorfor? Hvorfor hvad? Ja, hyggelig middag. Aflyst København. Hvad er anledningen? Skal der absolut være en anledning? Nej, men det kommer bare så uventet. Ikke ubelejligt, håber jeg. Nej, det kommer faktisk lige til pas. Jeg har noget meget vigtigt, jeg gerne vil tale med dig om. Hvad er det, der er så vigtigt? Vores børn. Jeg håber, at du har lært noget af det her, Sofie. Du kan tage hjem nu. Jeg vil aldrig se dig her mere i den tilstand. Hører du, hvad jeg siger til dig? Du er ved at dø for os. Jeg ved det godt. Jeg har aldrig haft det så helvedeste før i mit liv. Hvor henne er du blevet så fuld? Ja. Hvordan er du overhovedet kommet ind på caféen i den tilstand? Det kan jeg ikke huske.
Hvem stod i baren? Nå, dog op, Sofie. Kan vi ikke bare glemme det? Det kan godt blive lidt svært. Er der nogen, der behøver at få noget ved om det her? Synes du ikke, dine forældre har krav på en forklaring? Min mor bor ikke her i byen, hvis det var det, så. Hvem bor du så hos? Jeg bor hos min moster. Men hun slår mig ihjel. Vil du ikke nok lade være med at fortælle noget, please? Hvordan vil du forklare, at du har været på hospitalet? Vi er jo så har hun sikkert allerede ringet til politiet. Nej, hun er i Jylland. Hun går først hjem i aften. Hvis nogen spørger, så kan du sige, at du troede, det var blindtarmsbetændelse. Okay. God. Men Sofie? Ja? Det her, det gør du aldrig mere, vel? Nej. Mm. Skyld dig, kom. Kom. Prøv lige at tjekke det her. Hallo? Er du vågen? Jeg troede aldrig, han ville vågne mere. Kan du se min hånd? Utroligt, ikke? Det her må Hal og Moral have at vide med det samme. Nu kan han fortælle om ulykken. Måske han så, hvem der kørte ham ned. Jeg ringer til Janne, så politiet kan afhøre ham. Vi skal ikke have politiet rendende her. Nej, han er knap nok vågnet, og så begynder du allerede at snakke om politiet. Det er ærligt, Linda. Det er politiet. Mit navn er Jan Berggren. Jeg hører, patienten er vågnet. Du kan da ikke bare komme brasen ind på den måde. Jamen, jeg vil gerne have lov at tale lidt med ham. Kan du ikke se, han stadig er omtåget? Han er ikke i stand til at tale med nogen som helst. Linda ringer. Han må ikke. Hans tilstand er stadig for kritisk. Vi skal først have taget nogle vigtige blodprøver. Det kan altså ikke lade sig gøre lige nu. Nej, nej. Klap nu af. Du behøver ikke at blive så vred, vel? Undskyld. Men jeg er jo for at passe på patienterne. Fint. Fint. Vi skal nok kontakte dem, når han er klar. Værsgo. Bør nydes med masser af sodavand. Var det det samme som sidst? Selvfølgelig. Det er første klasse sprit made in Polen og fragtet her til at dygtige danske fiskere. Med andre ord ægte vodka. Procenterne er vist det eneste, det har til fælles med ægte vodka, hva'? 6. Som jeg har sagt til dig, du kan jo bare købe dem banderoler og afgifter, hvis du er utilfreds. Ja, tak. Og tak for besøget. Ja, ja. Du ved, hvor du kan finde mig, hvis du er interesseret i mere. Hvad foregår der? Køber du stadigvæk de der smuglervarer? Yes. Det er godt for forretningen. Er det også godt for forretningen, at en pige på 16 år, hun er røget til udpumpning? Det har overhovedet ikke noget med mig at gøre. Og hvis det endelig skal være, så er det dig, der ikke har passet dit arbejde godt nok. Du serverede for hende. Sig mig engang, hvad fanden bilder du der egentlig ind? Det er altså, hun har sikkert drukket noget af sin fars Johnny Walker, inden hun kom her. Ja, det ved du alt om, ikke? Du kender hende jo. Mig? Jeg aner ikke, hvem hun er. Helt ærlig, Niels, står der idiot på ryggen af mig. Hej, Helle. Hvad er det, der foregår? Hun var ved at dø. Er I klar over det? Hun er 16 år og blev fundet her. Hvad er der overhovedet ikke alvorligt i det her? Ja, det var også det, jeg prøvede at sige til Annette, at hun sikkert havde drukket. Alle ved, hvad der skete, og alle ved, hvor det skete. Og lige om lidt, så ved politiet det også, og så kommer de og lukker det her sted. Helle. Jeg har også hørt om den der illegale sprut, som du lader Annette sælge. Ved du hvad? Nu skal du lade det lort ud i lokummet, inden du får røven på komedie. Forstår du det, Niels? Ja. Fint. Hvad fanden gør vi? Gør, som hun siger. Hvad? Hæld lortet ud!
Hej Jesper. Hej. Jeg kom faktisk for at besøge Sofie. Nå. Men hun er blevet udskrevet. Det var da godt. Jeg skal bare ind. Du, jeg fik vel sat tingene lidt på spidsen den anden dag. Mhm. Men det er vel ikke dit problem, hvad din far går og laver, vel? Og jeg kan godt forstå, at du forsvarer ham. Du skal altså ikke tro på alt, hvad Sofie siger. Jeg er ikke dum. Jeg ved da godt, at hun nogle gange... Men derfor behøver vi vel ikke at blive uvenner, vel? Jeg er smadret ked af det, Jesper. Hvem skal du have? Hej, skat. Hej. Sig mig, er der ikke noget, du har glemt? Næh, hvad skulle det være? Ja, det... Jeg ved udmærket godt, hvor du tænker. Du tænker, åh, Jørgen, den store klodder, Jan. Mm. Han har selvfølgelig glemt vores aftale. Ej, du er som en åben bog. Mm. Ja, da-da-da-da. Så. Et stykke nordsølaks, fiskehandlerens den bedste, og en chilensk hvidvin, som lovet. Ja, det er faktisk den sidste flaske. Du laver måske også mad? Jamen selvfølgelig, det var jo aftalen. Jeg tør næsten ikke vise dig, hvad jeg har købt. Hvad er det? Bare for en sikkerheds skyld. Jeg ved ikke, hvor meget du har set til. Bare vi nu kan få lov at have huset for os selv et par timer. Det er ikke garanteret, jeg er derfor. Hvordan kan du være så sikker på det? Nå, de er aftenvagt. Alle tre. Har du? Mhm. Det er et af privilegierne ved at være chef. Den der sejltur, ikke? Ja, hvad med den? Hvis nu der skulle blive en plads til os, så... Og der bliver mange pladser til os. Gør der det? Ja, jeg har nemlig planlagt kun at bruge to køjer. En til mig og en til Camilla. Og skal jeg afsted alene? Ja, jeg gider det, men vi trænger til fred og ro. Så er det noget personligt, men vi trænger også til at komme lidt væk fra familien. Du sagde jo, at... Den anden gang, Oliver. Vi har brug for noget for bare at være os selv, ikke? Det er nemlig en forlovelsestur den her gang. Hvad? Skal I forlås? Ja. Lærlig Anders, hvad er det for noget gammeldags småborgerligt pis? Jeg er ikke helt sikker på, at din søster deler den opfattelse. Ja, det er så vigtigt. Ja, vigtigt og vigtigt, det. Er man nogen speciel grund til, at det skal være lige nu? Nej. Ikke andet, vi elsker hinanden. Jamen så tillykke på forhånd, eller hvad man nu siger. Hvornår skal I så giftes? Ja, så hurtigt som muligt, hvis det står til mig. Nå da da. Så håber jeg også, at I snart finder det hus. Ja, så skal du nok være lidt hurtigere uden sidste gang. Det var sgu da din fars skyld, jeg ikke fik skrevet under på slutsedlen, før en anden så til. Jeg havde det ikke været for hans evindelige operationsplan, og så havde vi ikke været nødt til at flytte hjem på pigeværelset. Jeg fik da det mindste solgt lejligheden. Og jamen, så må vi jo håbe, der ikke kommer noget andet i vejen den her gang. Hvad skulle det så være? Ja, der kan jo ske så meget. Nå, men tillykke alligevel. Shit, patienten. Det var en pragtfuld laks. Skål. Skål. Ej, jeg må sige, det er skønt at være alene for en gang skyld. Ja, hvis det er Anders, du mener, så er jeg fuldstændig enig. Ej, det var vores egen børn, jeg tænkte på. Ja, altså, jeg synes, Camilla har været lidt underlig på det sidste. Ja, det har jeg ikke lagt mærke til. Jeg tror, hun trænger til at komme lidt væk. Jamen, det kommer rundt også. Jamen, hun skal ud og sejle med Anders næste weekend. Jeg har givet dem fri begge to. Jamen, det var mere hendes fremtid, jeg tænkte på. Hun er en udmærket narkosesygepleje. Ja, men hun vil jo så gerne være læge. Ligesom dig. Og så er pjat. Snart så blev hun gift med Anders, og så får hun et par børn. Og hvad skal hun med endnu en uddannelse?
Hvis bare Oliver var halvt så entusiastisk. Oh, giv ham nu lidt tid. Ja. Måske er det ham, der trænger til lidt luftforandring. Hvad mener du? Jeg tænkte på at se ham til udlandet. Jeg har en gammel studiekammerat, der nok kan kringle et eller andet. Udlandet? Jamen, han er jo kommet ind i Odense. Det er for tæt på. Nej, et studieår i udlandet, det vil være godt for ham. Ej, men... Skål. Vi holder sammen. Vi holder altid sammen i vores familie.